vi har jo nogle tidligere podcast lavet omkring målinger. Altså, hvordan måler vi værdien af læring? Og ja. Det var det, der var ja. Et indledende spørgsmål her. Jeg ved jo, I selv jeres kurser. Det er der jo en værdi i sig selv. Men jeg ved også, at I taler meget om de aflagte værdier. Kan du prøve at sætte ord på, hvad det er, og hvorfor det giver mening for organisationen at snakke om? For det forestiller mig, det gør. Vi sælger vores kurser. Vi har også nogle indtjeningsmål for salget af vores kurser. Men jeg vil sige, det er lige så meget ud fra en interesse i at følge, hvilken værdi er det, vi skaber alene igennem kurserne. Men den er større, meget større end værdien af af salget af vores kurser. Vores kurser skal ses som en del, kan man sige, af den samlede, i mangel af bedre dansk ord, value proposition, af det vi tilbyder på markedet. Så det, at vi i dag kan tilbyde et kursusprogram, der er en helt anden kaliber og professionalisering, end vi havde tidligere, gør en kæmpe forskel, når vores sælgere drager ud i markedet for at sælge vores software. Og jeg ved konkret, at der er eksempler på kunder, som har fremhævet, at en af grundene til, at de valgte at købe vores software frem for nogle af vores konkurrenters, er simpelthen de kurser, som vi tilbyder. Det er jo sådan et eksempel. Et andet eksempel er, inden for vores branche, og i det hele taget en hvilken som helst form for software, når kunder skal ud og undersøge, hvilke leverandører de skal kigge på, jamen, så er der diverse analysefirmaer, som laver analyser, og i det her tilfælde Gartners Magic Quadrant, som placerer de enkelte firmaer ud fra en række kriterier. Der er vi nu nået dertil, at i Gartners seneste rapport, man fremhæver vores kurser og certificeringer som en af vores styrker. Der får vi en markedsføringsmæssig værdi, som giver os langt mere end det, vi konkret får ved at sælge vores kurser. Jeg ved, hvor hårdt I arbejder for det, og jeg synes, det er dybt, dybt imponerende. Jeg kan forestille mig, at jeres økonomiske afdeling synes, det er fantastisk, at man lader andet i den analyse der. Men er det været noget, som har været et sted mål, altså at komme dertil? Det har været et personligt mål for mig. Altså da jeg trådte ind her og meget ofte hørte omtalt, altså hvor vi var placeret i Gartner analysen og så, hvor stor en værdi det blev tillagt, der satte jeg mig sådan et personligt mål om, at en dag så skal det være sådan, at vi ryger opad i den analyse på grund af den måde, som vi arbejder med læring på.